og den plejer også at gå til hvide.
Lars Jepsen sætter tryk. Tro ikke fejl. Det er ham, der bygger mange af, sammen med sin bror, bygger mange af koblingerne til de fleste traktorer her på Sjælland og øerne. Christian Wiesmann kan få skud i Ørsten denne gang. Let's go.
Vi skal jo lige have nogle grønne blink på den der slæde, Michael, ellers så kan vi jo ikke sende nogen afsted. Åh, det er også alle de knapper der, det er edderlås mig i orden. Kom nu med grønne blink. Hører. Hvor ikke kønner jeg? Er ikke det? Så kom der grøn lys på slæden, og nu skal vi alligevel se Martin Stening.
Bye.